Det er faktisk første gang, vi har spillet her. Da vi var sådan noget, tror jeg, 18 år gamle, der havde vi ligesom, der havde vi også et band, et andet band. Nogen af os, Ludvig var så ikke med. Han kom ind i billedet senere. Men vi var nogen, der tog herover og spillede. Vi skulle spille til et festival.
Og vi tog vores forstærkere med på toget. Mega tunge forstærkere, og skulle spille til en festival herovre. Og vi havde skrevet nye numre, som var rigtige. Stod nogle fantastiske sange. Og så kom vi herover og havde sådan lidt de der forstærkere med, og så, så kom der måske kun vores venner, der så den der koncert. Jeg tror, der var 5, der så koncerten. Og så lige da vi var færdige med at spille, lige da vi var færdige, så begyndte der at komme mennesker. Så kom der lige så mange mennesker, som I er her. Og det tog 2 minutter, så var det her sted fuldstændig fyldt. Og så tænkte jeg, hvad fanden foregår der? Altså, vi har jo spillet. Og så inde i midten, så var der 5 piger, der dansede til Spice Girls. Og det var sindssygt populært. De sang ikke engang. De dansede bare. De satte bare Spice Girls på, og så dansede de bare. Og så blev jeg deprimeret. Jeg tror, jeg fik en halvårs depression på grund af det der. Jeg blev nødt til at flytte til London på grund af det der. Det var her. Ja, så her kommer der en sang, der hedder Stor som en sol, flad som en pandekage. Jeg har været åben, jeg har været helt tilgængelig, men det der var dårlig, det der var helt forfærdeligt, jeg kendte ikke mere, jeg ville ikke acceptere, så nu det med våben. Jeg ikke vil aflevere. Du ser det som det er, men heller ikke mere. Du virker stor som solen, du flad som en pandekage. Du falder sammen i hovedet, så har du sagt det her. Du ser det som det er. I'm not afraid to die.
Tell me the end of me, the
sang er den første sang, vi nogensinde udgav. Den hedder Det er Knud, som er død.
Tak skal I have. Og tusind tak for en dejlig aften.